fat mand af ord. Gå så væk. Nå, ja, jeg sad med. Nå, men her kommer filmen. Gå for os. Ja, nu er det jul, og vi er jo nede i vores lille nissebo. Hvad er der nu, der ser min nissesøn? Hvad siger du, nissemor? Ej, du siger da ikke, at han er sat op til... til menneskene for at sætte hjem. Ej. Og jeg har fortalt dig, at man ikke skulle rende derop. Har jeg fortalt. Men jeg må jo op og hente ham. Man ved jo ikke, hvad for nogle ballader, han kan finde på at lave. Jamen, jeg går nu lige smule.
Ja, jeg er ude og lede efter min nissesøn her. Han forsvandt herhjemme fra Nissebo, men jeg tror, han er her ved mennesken. Så jeg går og kigger lidt efter ham, om jeg nu kan finde ham. Det er jo det, når man er nu er nisse, så kan man nemlig trylle sig stor, og man kan trylle sig lille, så man kan faktisk tilpasse sig mennesket. Det er jo lidt smart. Selvom jeg er nisse, så kan jeg godt blive helt lille. Så nu prøver jeg jo at lede efter det her, så jeg kan finde ham her, min søn her. Han må være her. Den her gård, hvor mennesken de ejer. Kedeligt. Ja, så er det jul igen, og min far, han er altid på arbejde. Så skal jeg være alene hjemme i julen. Det er meget kedeligt. Jeg synes ikke, det sker noget spændende her i julen. Nej, jeg synes, det er meget kedeligt. Så vil jeg fange lille nisse her, hva'? Nej, nej, jeg slipper sgu ikke dig ud, du. Det kan du godt glemme, du. Du bliver der, du. Ja, du kan blive der, når jeg i hvert fald egentlig sover, så lytter mig det. Sikke en fantastisk god. Nå. Men det var dejligt at få noget godt. I sin god, som de nu har lavet. Jeg hørte lige, at den her dreng her, han har faktisk gået sin far hjem den juleaften. Så de hygger sig rigtig meget godt. Han var selvfølgelig ked af, at næsten var stående af. Men sådan er det. Men nu synes jeg, at vi skal rigtig fejre det. En rigtig glad jul. Vi kan få os lidt små nissepakker, og vi kan danse rundt om os lidt en nissetræ. Så herfra vil jeg også bare ønske jer alle sammen også en rigtig glad jul. Så vi ses igen. Så tusind tak. Så nu synes jeg, at vi skulle danse rundt om juletræ. Nu er nissefar rigtig glad, at han har fået alle sine nissebørn hjem. Så nu bliver jeg ude.